Min far han var også gerne til at tage dykkercertifikat, fordi at jeg også har taget det, og så synes vi, det kunne være spændende at komme ud og dykke sammen. Jeg synes, det er fedt, at man kan blive så gode venner med så mange mennesker. Man snakker sådan med alle. Jeg går i 9. klasse. Jeg har valgt at gå her et år mere. Man kan vælge valgfag som svømning og noget udspring, og så kan man også vælge dykning, hvor man så får dykkercertifikat. Altså, jeg synes, det er rigtig fedt, og ja, det er hyggeligt og sådan noget andet end bare at gå i en normal folkeskole, hvor man bare møder, og så bare til timer, og så tager man hjem igen, når den er slut skoledagen. Men så om aftenen, så hygger man sig rigtig meget her. Har det hyggeligt med sine venner og dem, man bor på værelse med.